folk der går i Tivoli om natten klokken to, kan se en lille trivelig person i blanke sko. Det den gamle dunkelmann fra rutsjebanens kælder, der går og fôrer dyrene på havens karuseller. Hans sjæl fin som morgendug, hans hænder som løv, hans hjerte som blomsterfnug og sommerfuglestøv. Og ser du ham, så svøb dig ind i tusind blomsters duften, for hvis du bare huster lidt, forsvinder han i luften.